Først, jeg går i gang med, at jeg sætter min iscreme over, sådan så jeg kan få den legeret. De her fine her, de skal op på panden sammen med noget cognac, så vi kan få dem flamberet. Jeg vælger at tage de her fine, og så bruger jeg cognac til flamberingen, for det går rigtig godt sammen.